Så bliver det tid til at finde en vinder af alle vores Temo-ting, som Bo han har sendt til os. Tak, Bo. Jeg har fået en pissegod dag. Ja, det har du. Eller... Konfettirør. Fyldt med alle jeres navne i, som har kommenteret på videoen og selvfølgelig følger kanalen. Og så en skidehjelm på dig. Så tænker jeg, at jeg skyder et konfettirør i hovedet på dig. Jeg med at pege den lige i hovedet af mig. Rolig du. Jeg skyder konfetti efter dig, og så griber du et navn. Eller i hvert fald forsøger at gribe et navn. Med en hjelm på. Ja. Tak. Er det ikke det, vi Trods gør? alt. Fedt. Jo, det gør vi. Det gør vi. Jeg tænker, at vi bare går i gang. Fedt. Ja? Prøv at beholde kasketten på. Nej. Nå. Prøv at lade være med at tage hjelmen på. Det kan også, hvis du åbner hjelmen, ikke? Så jeg skyder ind i din hjelm. Så skal jeg gribe med tænderne. Ja, præcis. Nå. Skal vi tælle ned for 3? Nu begynder det at regne. Det begynder at regne. Så vi siger 3, 2, 1. Nej! Jo, her var der en. Der var et navn. over det hele. Ja, fuck man, det er godt lige sække hjemme. Hun bliver skidesur. Kom over og vis navn til kameraet. Det var knap så vildt, som jeg havde regnet med. Hvem blev den heldige vinder? Det gjorde Vis. Civic Music. C-V-I-I-E. Vis til kameraet. Så Civic Music. Ja. Kan I se det? Måske hvis du tager lidt længere væk. Ja, måske sådan noget. Jeg ved det ikke. C-W-I-E-K-M-U-S-I-K. Swag Musics. Præcis. Tak for kommentaren. Tillykke. Jeg skriver lige en DM til dig, skulle jeg til at sige. Jeg skriver lige på din kommentar, hvordan du lige kommer i kontakt med mig, så jeg kan få en adresse, og så skipper vi noget udstyr afsted til dig. Tak fordi I så med. Og lige en bonusinfo. Der er rigtig mange lige nu landmænd, der er ved at høste. Og jeg har faktisk lige set en næsten gå galt heromme bagved. Der ligger alt muligt lort på vejene lige nu, på grund af de her kære landmænd, som høster og sådan noget. Så pas lige på derude. Kør forsigtigt. Kør forsigtigt. Fedt. Tak for i dag. Hej. Så jeg sagde, prøv nu bare at se mig. Jeg skal stå på scenen.